Den her video, den skal handle om sort og hvidt, ret og vrang, rigtigt og forkert. Og så skal den selvfølgelig også handle om hund, det er klart. Den kommer også til at handle lidt om menneskebørn, og om dig og mig, og alle de andre. Kan vi gøre noget rigtigt, og kan vi gøre noget forkert? Ja, det kan vi godt. Selvfølgelig kan vi det. Vi kan gå over på rødt, det har lovgivningen så sagt, og det må vi ikke. Så det skal vi holde op med. Men når vi nu taler om opdragelse af hund, af børn, kan vi så gøre noget rigtigt og forkert? Nej, ikke i min verden. Det, der er rigtigt for dig, det er rigtigt, og det er den måde, I skal opdrage jeres hund på. Eller have jeres hund på, eller lade være at opdrage den. Det er der også nogen, der gør. Er det rigtigt? Ja. Alle tingene er lige rigtigt for alle. Og det er der, jeg gerne vil hen, det er, prøv nu at lade være med at pådutte hinanden om, du skal have hund sådan, du skal have hund sådan, og den må ikke, og jeg skal komme efter dig. Dine børn må ikke, og dine børn må ikke. Jamen prøv at høre her. Det er rigtigt for dig. Det eneste, du har ansvar for i hele verden, det er dig. Og dine omgivelser, altså dine børn, og din hund, og din mand, og din kone, og hele dit liv. Og hvis du bare viser det, som du gerne vil, og hvis du bare gør det, du gerne vil, ved du hvad, så får du et lykkeligt liv. Mand, kone, børn, hund. Og det er det, der kommer til at ske. Hold nu fokus på det, som I gerne vil. Altså jer selv. Det er det, der er sindssygt vigtigt. Og så vis verden, det her, det vil jeg gerne. At du gør det på en anden måde, det må du selv om. Mange de spørger, når der er så mange mennesker, der følger os ind på Facebook, som der er, så er der jo også mange, der stiller spørgsmål, og mange, der siger, hey, han har ikke, må min hund det, må min hund det, og kan man det, og du ved. Eksempelvis, må min hund være i sofaen? Må du selv om. Det er din hund. Og det er lige rigtigt for nogen, at hunden gerne må være i sofaen. Men det kan være super forkert for en anden familie, som siger, ej, den skal satme ikke være i sofaen, er du rigtig klog, mand. Og hvad er forskellen? Ja, den eneste forskel er, at den, der har hunden i sofaen, skal støvsuge oftere. Sådan er det. Det er den eneste forskel. Ellers er der ikke noget. Og så er der nogen, der vil spørge, hvad er din holdning, Henrik? Min holdning er, at det må de gerne. Hvis jeg inviterer min hund op og siger, hey, og jeg sidder og ser TV-avisen, så må den sgu gerne ligge her. Så er det. Så siger jeg, hey, kom skat, og så ligger den der. Og ja, der ligger også 2, 3 og 4 hunde i min sofa engang. Sådan er det. Og det er rigtigt for mig. Når jeg træner hund, så har jeg jo, stress er jo en stor, stor faktor i min verden. Og jeg kan godt se Freja her, hun er jo ikke væsentligt stresset. Det var hun, da hun kom, og vi skal træne hende i 14 dage, og hun var jo væsentligt stresset med, du ved, skulle holde øje med alting og gøre ting og sager. Jeg skal lige sige, at vi er gået herinde i fyrrummet, fordi det er bidende koldt udenfor og blæser en pelikan, ikke? Så det kan betale sig, både for Freja og for jeg, at være herinde og lave den her video nu. Så det gør vi også, og alting skal jo kunne betale sig. Men det er jo en anden video, det her med, at ting skal kunne betale sig, når vi arbejder med nogen eller noget. Hund, børn, mennesker, kolleger. Men min appel er egentlig bare, prøv at lade være at angribe hinanden så meget derude, om hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Du må gerne ytre din holdning til, jeg synes det er forkert, fordi sådan og sådan. Og andre siger, jamen jeg synes det er forkert, det du gør, fordi sådan og sådan. Det betyder ikke, at I skal være dødelige uvenner. Det betyder bare, at du lever et sindssygt godt liv med det, du laver. Og du lever et sindssygt godt liv med det, du laver. Så gør det. Der er også forskel på, det vi gør, det er, at vi får ofte hunden i træning, sådan i kortere og længere perioder. Og når vi nu får sådan en, som Freja her, som er et års tid, så er det fordi, at der hun har fået nogle udfordringer. Og dem skal vi selvfølgelig arbejde med. Det vil sige, at jeg skal reparere. Hvis nu man havde gjort det anderledes fra starten af, så var man jo ikke kommet derhen, hvor det var, at man skulle reparere. Og andre kan sige, ja, men du skulle have gjort det sådan og sådan og sådan. Ja, det er muligt. Det har man ikke gjort. Men nu gør man så noget ved det. Og så reparerer vi. Det er det. Ofte så får vi også hunde, der er, altså valpe, der er 4 måneder, 5 måneder, 6 måneder, 7 måneder. Dem får vi også i træning. Eksempelvis i 14 dage. Og så er der mange, der sætter sig ned og siger, ah, du kan da ikke have en hund i træning, der er sådan en lille valp og alt muligt andet. Prøv at høre her. Det, jeg gør der, det er, at jeg forebygger. Der kommer vi jo ikke derhen, hvor hunden den får alle de her mange udfordringer, eller mange issues, som der er. Nej, der reparerer vi. Og de fleste mennesker i verden vil jo sætte sig ned og sige, hey, og reparere. Eller ikke, undskyld, ikke reparere, vi forebygger. Og de fleste mennesker i verden vil jo sætte sig ned og sige, det er jo bedre at forebygge, end at helbrede. Ja, men ikke når det gælder valp.
Nej, nej, så skal vi ikke forebygge. Så skal vi hellere helbrede, når det går galt, hvis det går galt. Men prøv at høre her. Det er sådan lidt dobbeltmoral, ikke? Min klokkeklare holdning er, gør noget ved det med det samme. Sådan er det. Når jeg træner hund, og selv har en hund, og har en valp på 8 uger, bang, så træner jeg altså hund med det samme. Fordi alt det, som jeg laver fra den 8 uger til den 16 uger og det første år, det tager den af i resten af livet. Og så kan jeg lige så godt bare gøre det. Det er det, jeg gør. Det er rigtigt for mig. Andre vil sige, men altså, prøv at høre her. Min hund, den skal kæft, trit og retning. Den skal gå ved siden af mig altid. Den skal gøre sådan og sådan og sådan. Jamen prøv at høre, det er rigtigt for dig. Det er super forkert for den, der sætter sig ned og siger, min hund skal bare være valp, ikke? Altså, valpen skal jo egentlig bare løbe rundt og bide lidt i tøjet og være lidt, og den er jo valp, og det er okay. Prøv at høre, det er rigtigt for dem. Der er sted, så kommer så bare nogle andre ting senere. Nogle siger, du skal i hvert fald gå til hundetræning. Andre vil sige, hvad er den arbejde, du selv. Og det er lige rigtigt. For de to mennesker. Det, der er vigtigt, og der, hvor jeg kan se, at det er, at det oftest går galt, det er, at du, eller jeg, for den sags skyld, eller din nabo, ikke har besluttet sig for, hvad er det, man gerne vil have. Hvad er det, du gerne vil have? Nu har du den her hund. Hvad er det, du gerne vil have? Så lav det, fordi det er det, du får. Er det rigtigt og forkert, at den ene og den anden? Nej, det er det ikke. Vi er lige så forskellige med hensyn til opdragelse af børn. Og der er nogle børn, der må et, og der er nogle andre børn, der må noget andet. Der er nogen, der sætter sig ned og siger, mit barn skal bare altid have løst tøj på, så der ikke er noget, der strammer på dem. De skal jo også gå i fodformet sko, fordi det er godt for fødderne. Ja, det er det. Der er andre, der siger, ej, det skal den ikke, den skal være moderne, den skal lære livet, jeg skal komme efter dig. Men prøv at høre, det er jo to forskellige slags familier. Og skal den familie så bestemme, at de ikke skal gøre sådan omvendt? Nej. Og hvem er herre over det? Er du? Er jeg? Er politikerne? Hvornår er man kvalificeret til at få en hund? Hvornår er man kvalificeret til at få et barn? Jeg spørger bare. I min verden er det vigtigt, at du beslutter dig for, hvad du gerne vil. Det er det, og det er det, du skal holde fokus på. Hvad vil du gerne? Vil du det ene, eller vil du det andet? Og så lad være at angribe hinanden så meget derude. Jeg synes, det er så synd, når det er, at jeg sidder... Ved du hvad? Jeg bliver nogle gange præsenteret for nogle af de her hundegrupper, hvor jeg ser, at det er... At, så er der det, og så er der det, og så er der det. Prøv her. Jeg gider ikke engang se på det. Hver gang jeg bliver præsenteret for det, siger jeg bare, jamen, jeg gider ikke se på det. For jeg blev så træt af det. Jeg blev så træt af det her negative på den ene, og på den anden, og på den tredje og fjerde. Ikke at det er om mig, men om andre. Lad være med det. Du får jo et kedeligt liv. Se nu at være positiv. Se nu at have top of mind. Det, som du gerne vil i din verden. Det, du gerne vil med din hund. Så lav det. Og det er det, der er det rigtige for dig. Og så kan du være ligeglad med, hvad de andre mener. Og hvad de andre synes. Jeg er ligeglad med. Der er også nogen, der synes, at det er helt forkert, at man afleverer sin hund. Jeg er ligeglad med, at der er nogen, der synes, at det er forkert. Der er masser, der synes, det er rigtigt. Og det er dem, som jeg koncentrerer mig om. Det er jo sådan set mine kunder, det er dem, der gerne vil det, som vi går og laver. Du kan jo heller ikke sætte dig ned og sige, jamen, vi skal alle sammen selv træne vores hund. Jo. Nu skal du også selv ud og skyde kronhjorten, når du skal noget æde. Eller skal du selv dyrke alle dine grøntsager, når du gerne vil have nogle grøntsager, hvis du er vegetar. Og det kunne være hyggeligt. Sådan fungerer det bare ikke. Så i min verden, så er det altså ikke forkert at aflevere sin hund og ser for den træner. I min verden er det heller ikke forkert at gå til hundetræning. Det synes jeg jo, at man skal. Det er som min helt personlige holdning. For nu træne din hund sammen med nogle andre hunde, og så ser han noget godt med det. Prøv at høre, for nogle andre nørderne, altså dem, der gerne vil lave virkelig have hunden som sport, der er det jo rigtigt. Der er det jo rigtigt for dem. Sammen med hunden, og vi gør det her sammen, og vi træner os op til, at vi kan lave agility. Lad os bare sige det. Jamen prøv at høre. Det er jo den form for samvær, hvor andre sætter sig ned og siger, jeg skal sgu bare have en familiehund, en skødehund, en sofahund. Så laver vi det. Det er det, at det er. Det, der er vigtigt her, det er, hvad er det, du gerne vil have. Lad nu være med at koncentrere dig så meget om de andre. Koncentrer dig om dig selv. Det er det, du får noget ud af. Og så skal Freja og jeg jo, hvad så sker der træt? Freja her, hun kunne jo slet ikke det her, da hun kom. Der kunne hun jo slet ikke bare ligge her og slappe af og alt det her.
Og det er jo igen det her med stress, som jeg egentlig kom lidt væk fra. Det er, at hunden skal også sove, og den skal rent faktisk sove rigtig, rigtig mange timer om dagen. 14 timer cirka. Ikke træk, men cirka over 24 timer skal den sove 14 timer. Så får min hund i balance. Det er noget, vi ved. Det er ikke noget, jeg kun synes. Det er bare noget, vi ved. Nå, bortset fra det. Vær gode ved andre derude. Vær gode ved hinanden. Det, der er rigtigt for dig, er forkert for andre. Det er fandme ligesom religion, ikke? Nogle har det, og andre tror ikke på en skid. Prøv at høre, det er lige rigtigt for dem alle sammen. Så det er det. Så god arbejdsløst til jer andre derude. Det var bare sådan en lad nu være at være sur på hinanden, ikke? Gør det nu ordentligt. Så vil fejre jeg. Det var meningen, at vi skulle træne videre, men det bliver så ikke aktiv træning. Det bliver i hvert fald ikke fysisk, hvor vi skal gå rundt og lave noget. Men det her billede er jo også noget, jeg gerne vil have. Så jeg nusser hende jo. Og det er jo også en slags belønning, at vi egentlig bare er her og nusser. Så det er min træning. Så god dag til jer derude, og god træning, når I skal træne manden, konen, børnene eller hunden.